Det virkede som en svær kamp for begge hold i dag. Var det vigtigheden af kampen, der gjorde, at I var lidt nervøse, eller hvorfor virkede det sådan? Jamen, jeg synes egentlig, det er en fed kamp, når den er så tæt. Jeg synes, begge hold står fint i forsvar. Begge målmænd står jo rigtig, rigtig godt. Så det blev rigtig en forsvarskamp, og jeg er bare glad for, at vi har den til sidst. Og I er faktisk bagud med 3, da der er 4 minutter tilbage. Hvad er det, I finder frem der i de sidste minutter, så, og I ender med at vinde med en enkelt? Jeg synes, at vi bliver ved med at tro på tingene. Vi står godt, og vi tænker bare, at vi skal tage et point ad gangen, eller et mål ad gangen, og det synes jeg, vi lykkes rigtig godt med, og det kan vi tage med i fremover i de næste par kampe. Og nu venter der Champions League-kamp igen i weekenden. Hvordan ser du den kamp? Ja, det er en ny kamp, så altså, jeg synes lige, vi vil nyde den her sejr, og så kigger vi frem med den næste. Tak.